Ja, det ender faktisk med at blive en vældig fin pasning over til Dion Kuhls. Fire muligheder i straffesparksfeltet. Kan Juste her? Kan Juste? Glimmer det redning, så er det sidste, og forsøger at komme til afslutning. Meget, meget tæt på. Vi indtil flere omgange, men godt reageret også dernede af Karl Gren. Helt over i bagrummet mod Bundgaard, der forsøger at komme op på den. Thias Nielsen, så er det Ego her, og han bliver ramt ganske hårdt. Slår sig i hvert fald. Den bliver selvfølgelig interessant lige at se igen. Ved du hvad? Der er straffespark. Ja, der er straffespark. Det er også dømt. Det må den blive. Han kommer forholdsomt ind med albuen, Svirchenko. Det synes jeg ikke, der kan være to meninger om. Lidt. Og straffespark! Ja, det behøver vi ikke fire minutter for at finde ud af. Puha. Og det er Vito Mastrati. Ja. Som dermed kan komme op på 9 mål samtidig. Gult kort til Erik Svirchenko, der er godt ved. Mastrati over for Løssel. Og han scorer 1-0 til Randers FC. Og nu er presset i den grad på FC Midtjylland. Oplevelse, man får, og det giver bare energi, og det her det er også bare godt sparket ind. Det er det her Midtjylland, der holder liv i angrebet. Kabar på den rigtige side. Over for Lasse Berg Jonsen. For at sætte den tilbage, så måske det er en mulighed. Meget, meget tæt på. Kom frispark. Lad os se, hvad de finder på her med midtjyderne. Det er sikkert umuligt at se noget derinde for Karl Gren. Prøv at vippe den over. Ja, den bliver faktisk lige præcis rørt derinde af svensker. På. Lille pointen med den bue, nemlig. Kjellet er tilfreds. Lad os se, om Midtjylland de også bliver det, når de får sparket det her. Evander. Flade bold, den går ind! Karl Gren har lappen på, men der er scoret 10 minutter tilbage, og de piler tilbage mod midterlinjen. Nu tror de på det igen, fansene. Evander. Så lykkes det. Selvfølgelig skal han redde den. Den, som du selv siger, er inde på. Den tager lige det opspring. Ryger mellem hænderne på ham, men han skal selvfølgelig tage den. 10 uger. Bundgaard får pandet væk. Målscorer Evander. Bage til Andersen, som jeg synes har været meget involveret her i anden halvleg. Klædt ham at ryge tilbage på sin højre bakposition. Isaksen! Hvad et godt forsøg! Der blev ikke straffesparket i første halvleg. Godt vendt af Isaksen. Glimrende af Isaksen. Fortsat Isaksen. Kan han få den på tværs? Kan han, men han sidder lige i favnen på Karl Gren. Er det en god ting? Alt fokus nu på herren i lyserødt, Jakob Kjellet. Som tager fløjten i munden af og blæser til afslutning. 1-1, dybt skuffende for FC Midtjylland. Randers FC, de leverer.